Vi skal lige se noget helt almindelig elefantadfærd. Det kan de godt lide, det her, som vi lige har bidraget med økonomisk. Sådan er den stået, siden vi kom for 5 minutter siden. Det er sundt. Jeg skal lige have fulgt op på min historie om den glade elefant. Tilstanden har stabiliseret sig, og vi kigger lige en gang til på, hvordan det går med den. Og vi kan se, at penis er kommet frem. Det er måske en eller anden form for erotisk leg. Ja. Lad os se, når vi kommer tilbage senere, om den stadigvæk har det godt. Inden vi smutter her fra naturreservatet, hvor elefanterne holdes i omgivelser, der stimulerer deres naturlige adfærd, så skal vi da lige se, hvordan vores ven har det her 5 minutter før departure. Vi ser lige. Jeg synes helt sikkert, at billederne taler deres tydelige sprog. Her trives elefanterne.